Mit navn er Preben Fosauke. Jeg vil gerne fortælle om lidt nyheder fra Plan- og Teknikudvalgets område. Det er sådan, at vi nu rent faktisk har besluttet, at vi vil have et lyssignal, hvor Ribevej og Jeppe Skovgårdsvej de mødes. Så nu bliver det nemmere at komme ud inden for Jeppe Skovgårdsvej, og især når der er meget trafik om lørdagen og om søndagen, så det tror jeg bliver godt. Men det er jo også med bagtanke i det nye boligområde, hvor vi snart skal i gang med byggemodningen. De historiske gader inde i Varde Midtby, de skal også til at bearbejde, så der skal lægge sten ned. Men vi vil godt være sikre på, at vi får alle gode input med, så den 17. maj kl. 19 om i smedværkstedet, der kan du deltage i et offentligt møde og være med til at give dit besøg med, hvordan det skal se ud og hvilke gader, som vi har tænkt os, at der skal belægges. Går vi længere mod vest i vores kommune, så har vi nu også besluttet et plangrundlag for det nye flygtningemuseum, og det sender vi så frem til byrådet til endelig godkendelse, så det håber vi, det bliver rigtig godt. For alle, der pendler og bruger tog og bus og lignende, så går det rigtig godt fremad med vores cykelparkeringsprojekter i Varde, i Ølgod og i Oksbøl. Og det er der, hvor vi har fået statsmidler til at støtte de projekter. Så nu bliver det endnu nemmere for dig, der vælger at cykle frem til stationen og bruge de offentlige transportmidler derfra, og din cykel vil stå godt og i sikkerhed, når du skal videre på arbejde. Tak herfra.